kurve op. Det virker. Hvordan blev det? Tjøring skulle pitte 3 eller 4 gange i dit stint, så der er en halv omgang, tror jeg. Okay. Det er helt perfekt. Hvad med tiderne? Du var nede og køre 24 tider. Okay. Høje 24 tider og lave 25 tider. Okay. Det var lidt, ja, lidt blandet. Lidt omkring, ja, præcis. Ja. Men det var, ja, der var ingen, der hentede. Nej, men jeg synes også selv ham den hurtige, der kom. Ja. Jo, tak. Ja! Hvor er det fedt at vinde det sidste løb i år, mand. Sådan. Fed karten, Pastor. Jo. Tak for kampen, eller hvad man siger, eller samarbejde. Jeg skal have det karten. Hvad? Jeg sætter mig ned, eller? Oh. Eller skal vi stå op? Nej. Det havde jeg ikke troet på, da jeg så alle dem, der deltog. Vil vi køre den hen, eller hvad? Det var kun til os, der skulle tage spidler, eller hvad? Ja. Godt kørt. Jo, tak. Tak. Yes. Tak. Det var godt, Henrik. Det var pisstrategien, der virker på. Det. Ja, det tror jeg. Så tænker det må være folkene, du har med. Yes. Så er der fiskesteg. Så er der mamme.